Ja. Flemming og Lone. Og vi er selvfølgelig, fordi Gud hun bliver 60 og jeg er ungdomsveninde med Gudrun. Ja. Vi har arbejdet sammen, og vi har gået på aftenskole sammen, og haft rigtig mange dejlige stunder sammen. Ja. For rigtig mange år siden. Ja. Men godt venskab forgår ikke så. Nej. Så er det. Jeg hedder Inge. Ja, det er min mand. Og jeg er meget gammel veninde til Gudrun fra hendes læsøtid. Så det ligger mange år tilbage. 40, tror jeg. Ja, så cirka. Så har det været lidt til og fra. Ja. Vi er meget glade for at få lov at være. Det var dejligt, at du kom. Alle fire. Så kommer vi med. Og der stod vi så med mundene fyldt med salt. Det var sådan nogle uger. Men det var nu ikke det rene sjov og pjat på den tid. For vi måtte nemlig arbejde. Hver søndag morgen tidligt, så blev vi puret. Der skulle bringes rundstykker ud. Gudrun, hun var den heldige, for hun skulle have byturen. Hun havde en trehjuler. Det var godt nok en lade, men det gik jo ikke så stærkt. Jeg fik landturen. Jeg havde nemlig træklodser på pedalerne, så jeg kunne godt tage den. Men Gudrun, hun var måske ikke så heldig endda. For hun havde nemlig kun én vante, og det var koldt. Så når hun havde bragt nogle poser ud, så fik hun nullet den kolde hånd af far, og så sagde, så er det afgang. Så til skal vi skåle? Her kunne vi løbe på klipperne, plukke blåbær og hindbær, fange krabber, som mormor hun kogte, og vi spiste med velbehag. Og der var også af og til andre børn, som vi kunne lege med, så vi kunne vedligeholde det svenske sprog. Men Gudrun, hun sagde faktisk kun stængdøren. Vi kunne også købe dejn til 25 øre og Coca-Cola. Det havde man nemlig ikke i Danmark på den tid. Vi var også på ferie hos farmor og farfar. Han havde en landkøbmandshandel i Mydal. Jeg ikke ved, hvor det er, men det er oppe i nærheden af Tværsted. Ja. Nå, det er deroppe, hvor det Savsgaard kommer fra. Okay. Og der har vi haft mange dejlige stunder. Vi legede på loft og lageret, og vi byggede telte af gamle laner og så videre. Men det, jeg husker allermest, det var en gang, vi skulle til Uggerby Strand og bade med farmor og farfar. Men vi har ingen badetøj. Og selvom vi var små piger, så synes vi alligevel ikke, at vi kunne bade uden. Men det kunne farfar da lige klare. Han solgte jo sådan nogle chokoladefarvede underbukser med løgenbrand. Så dem blev vi puttet i, og så kunne vi bade. Men det sjoveste, det var altså, når vi spillede Ludo med farfar og farmor. Vi spillede makker, og hvis vi så var så heldige at have farfar som makker, så var dagen reddet. For farfar han sagde, de sekser! Og så mylder det med sekser. Men der var også konsekvens. Når bedte viser står på 7, og store viser står på 12, så er det godnat. Her Gudrun. Kære Gudrun, nu er det altså gået 50 år, siden vi flyttede fra Ingstrup. Ja, og du har jo fået 2 søskende mere, nemlig Ulla og Lars, som også er med her i dag. Men oplevelserne af dem, det må du altså vente med, til du bliver 70. For jeg kan altså ikke stå her hele aftenen. Men vi vil alle sammen ønske dig en rigtig god 60-års fødselsdag. Og vi håber og tror, at vi vil få mange oplevelser i fremtiden. Vi synes, vi er godt i gang med vores nytårsaften, som er blevet til en tradition. Og vi skal ikke glemme vor mor, som er skyld i at være der i dag. Så nu vil vi vil nu alle sammen
sammen med dine gæster udråbe et længe leve og et trefoldigt hurra og sige tak, fordi vi måtte være med til at fejre dig. Gud og længe leve! Ikke lige den gang. Fik du det filmet? Ja, nu er det. Den ligger op på YouTube. Jeg røbede det sindssygt. Ej, det kan jeg ikke spise. Nej, det tror jeg heller ikke. Det vil også være helt vildt. Facebook og alt muligt, ja. Nej, så er det kun os andre. Ja, så kan I andre bare få den gave. Jeg overvejer selv det efter, det er noget der. Jeg overvejer selv det efter. Det var også en eller anden personale. Der blev også lagt nogle billeder. Lejlighed til det. Så fik vi 2,5 de har mange flere 78 og hvad flyttede vi igen i 72 startet i den lejlighed. Vi har kultur og soveværelse. Soveværelse, ja. Og så fik vi jo Rasmus. Nu skal vi flytte, fordi jeg kan ikke komme ud. Små børn. 4. Det der gamle hvis vi tager det sammen, så er det mange vej. Folk, vi har 5-6 ansatte i gang. Ikke gennem stuen og ikke soveværelse. Jeg kender familien. Jeg ved, hvem det er. Om morgenen. Så bliver prisen selvfølgelig jo med hensyn til energiforbruget, altså typisk, hvis du kører en eller anden, jo mere energi vil man hente, når man kører med sin bil hen til butikken, og man henter, når man kører hjem igen, end der bliver brugt derfra. Det er jo kun fordi, de også er store. Jeg kan godt mærke på min ham, der har lavet. Så skal man se det. Peter Pedal, tror jeg faktisk, han har lavet Lars Peters søn. Det er ikke sådan, han bliver urolig på den måde. Nej, men du kunne Peter Pedal. Søren Kierkegaard, men han har ikke skrevet børnebøger. Jeg har også Det er ikke Søren Kierkegaard. hvordan eller andet. Det er Ole Kierkegaard. Det kunne godt være ham. Men der er også en, der hedder Lange Peter Madsen. Det kan være, det er den. Så her for nogle år siden, så var jeg sådan Siger du? halv 5. Ja, Lange Peter Madsen. Det er bare sådan en lang bog, jeg har ude. Ja. Det var altså store. Jeg gjorde den så. Der måtte du spille. Ja.
var enormt gode til at tegne. Der er nemlig noget af det, der spiller sig. Indstillinger, der var i samfundet i forhold til det at være barn. Og der var altså noget at tage helt tæt på. Ulla, du kan færdig. Ja, gør det. Jeg kan ikke huske det. Det er private, der ligger til det. Der har også været sager, hvor folk i den kommune, som har en grundlæggende liv. Nej, overhovedet ikke. Og det vil sige, der er ikke ret mange af de der bøger, der er. Det vil sige, at man skal prøve at læse det her. Ja, det er